godmorgen, alle fire. Godmorgen. Det er Frank Hvam, Mia Lyne, Kasper Christensen og Iben Hjejle. Jeg har glædet mig til, at I skulle komme. Mads og Monopolet på B3. Nu skal I høre, der er kommet en mail fra Grete. Min søde stedsøn stiller op til kommunalvalget for Liste K i Rødovre. Jeg er ikke konservativ, men er i dilemma, om det er illoyalt ikke at stemme på ham, når han nu brænder så meget for at komme ind i kommunalpolitik. Så kan jeg tillade mig ikke at stemme på ham. Alle synes ikke, jeg kan tillade mig andet. Venlig hilsen, Grete. Ja, det er fint nok. Jamen, det er godt, Mia. Du må godt lægge ud. Hvordan det foregår, at man rækker hånden op, eller hvad? Altså, det foregår egentlig sådan, at man bare hakker til. Man bare siger, ja, så hakker jeg til. Selvfølgelig kan du stemme på, hvad du har lyst til. Og du skal ikke være forpligtet til at stemme på ham. Hvorfor ikke? Altså, han vil så gerne, og han er i familie. Jamen altså, jeg kan fortælle, at jeg stemmer selv på noget helt andet end min lillesøster, for eksempel, som er i et andet parti. Og det har jeg ingen problemer med. Du stemmer ikke på din lillesøster? Nej, det kan jeg slet ikke. Men altså, på det parti, hun nu er med i. Altså, så jeg synes, lige på det punkt, det må man altså gerne... Hvad er det for et parti, hun er med i? Der er et parti, tror jeg nok, der stiller op, der hedder Den Lille Mand. Ja, det har jeg hørt om. Det er rigtigt. Den Lille Mand. Det må ikke blive for stort, det parti, vel? Hvem vil Grete gerne stemme på? Det melder historien ikke noget om, men i hvert fald ikke Liste K, og så jeg gætter på, hun er lidt på en anden fløj. Ja, det er jo også der, at Grete måske skal lige kigge lidt. Det er også derfor, jeg synes, hun skal bare til at stemme på en anden fløj. Ja, hvad er der egentlig gået galt, siden at hun ikke har opdraget sin søn til at... Stedsøn. Så er der det. Det er det, der er galt. Det er det, der er galt. Men alle andre omkring Grete, Kasper, synes... du bliver altså nødt til at stemme på din stedsøn. Nej. Altså, jeg kunne forstå det, hvis der var måske noget blodets bånd og et eller andet, og hun vil gerne støtte sin egen søn. En stedsøn, der har man et helt andet forhold, som består på et nærmere et venskab. Og i det venskab, der skal der være frihed til at bestemme selv. Og hvis man gerne vil ind i politik, så får man helt klart en masse slag hen ad vejen. Og lad det her være det første. Og lad Grete uddele den første lus. Men man kan sige, at hvis det er, hun ikke gider noget knas med den stedsøn og sådan noget, så kan hun jo også bare sige, jeg stemmer på dig, fordi man kan jo ikke se, hvem det er, hvor man sætter krydset. Det er jo det gode ved det der. Det er jo at opfordre folk til at lyve. Det må vi altså ikke. Nu må du holde op. Det duer ikke. Det må man godt. Det er P3. Nå, okay. Ja, det er rigtigt. Jeg synes, hun skal være ærlig omkring det, og så hellere få en god diskussion. Hun skulle tage en snak med ham og sige, prøv at høre, vi har forskellige standpunkter, og det der, det kan jeg simpelthen ikke forene mig med. Du må klare din kampagne selv. Du får ikke min støtte her. Nu tager vi en politisk debat om det her, så finder vi ud af, hvor vi står, og så kan du høre, hvorfor jeg ikke kan stemme på dig. Det synes jeg. Altså, jeg tror, jeg vil spørge stedsønnen, om stemmen er altafgørende, om den stemmen kommer til at være udslagsgivende på en eller anden måde. Fordi jeg kan selv huske en grum historie i hvert fald fra min barndom, hvor skolebladet på min folkeskole skal have et nyt navn, og jeg finder på det sjove navn Øf-Nyt. Det står for Ørum Fællesskole Nyt. Og der er en stor afstemning. Jeg finder så ud af på et tidspunkt, at min bror ikke har stemt på mit navn. Ja. Jeg taber med én stemme. Og vi snakker om det hjemme i familien. Det er en katastrofe, og min bror bliver skældt ud, decideret min far, fordi han ikke har stemt på mig. Fordi så havde vi vundet med Øf-Nyt. Nu bliver det så i stedet for, tror jeg, sladderkanylen eller et eller andet dødssygt. Sladderhanken blev det. Sladderkanylen er jo heller ikke dårligt. Sladderkanylen, det er meget godt nok. Så jeg vil nok sige, at hvis det er en borgmesterpost, han går lige bag, hvis hun ikke stemmer. Det er selvfølgelig svært at vide. Nej, men altså i det her i kommunalvalget, det kan jo nogle gange, fordi der sådan er listestemmer, og nogen går over, sådan, det kan jo være meget få stemmer, der nogle gange afgør det her. Ja, men så igen også politik i kommunalvalg. Altså, der er jo ikke noget ideologi i kommunalvalg. Det er jo bare... alle vil ligesom det bedste for kommunen, og det handler meget om personer, når det kommer til kommunalvalg. Og at det er en rar stedsøn, hun har, så synes jeg bare, hun skal stemme på ham. Fordi om hun stemmer på SF eller konservativt til et kommunalvalg, det er jo hip som hap. De får jo det store center alligevel. Og så kan også helt lade være at stemme, og så bare sige, jamen så går jeg slet ikke ind i det der. Så Frank er faktisk den eneste, der mener, at hun skal stemme mod sin politiske overbevisning. Til kommunalvalg. Det skal være hyggeligt. Det er kommunalt. Det skal være hyggeligt. Skal I selv stemme? Stemmer I selv til kommunalvalget, eller er I... Ja. Og jeg overvejer at stemme lidt på Gretes stedsøn. Stemme lidt? Bare en halv stemme på ham.
Det er fint nok. Jeg tænkte på... jeg blander altså jer to sammen. Det er okay. Vi svarer. Jeg skal nok lære det. Iben, hvad synes du om, at Mia ikke stemmer på sin søster? Det kan jeg udmærket godt forstå. Nu kommer jeg sig selv fra... Det er jo tættere end en stedsøn. Ja, altså, men det kan jeg godt forstå. Altså, at Mia ikke gør. Fordi det... jeg synes jo, at politiske holdninger og meninger og standpunkter, de er jo ekstremt private. De undslår sig altså også søskende og familieforhold. Det synes jeg. Men jeg har det bare sådan, hvis ens mor ikke stemmer på en, hvem gør så? Ja, det er jo rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Men det er jo ikke hans mor, altså det er hans stemmor. Ja, men altså, jeg tror stadig, der er noget elastik der. Så når du siger, at det er faktisk rigtigt, synes du så egentlig, at Mia burde stemme på sin søster? Nej, det synes jeg ikke. Altså, må vi ikke lige tage helikopteren op, og så lige kigge ned, at vi må tro på demokratiet, og at man stemmer inde i en boks alene, fordi at man skal fuldstændig have lov til at have sin egen mening, og det må også være gældende, om det så er en søster, eller en stedsøn, eller stort set også en søn. Og selv med Franks bror og Øfnyt, der mener jeg stadigvæk, at det skal være... Vi lever i et demokrati, og det skal vi virkelig værne om, så derfor skal hun selvfølgelig stemme på det. Grete skal stemme på det, hun har lyst til. Grete skal i hvert fald ikke have dårlig samvittighed over ikke at stemme på stedsøn. Det er der 3 i Monopolet, der siger, men der er jo altså også lige Frank Hvam, som synes noget andet. Det kan jo være den stemme, og vi skal også tænke lidt på familien og på stammen, som vi tilhører.